Hej og godmorgen. Så bliver det weekend igen. Det er helt vildt godt vejr. Og nu skal vi til at lave det der bænkeprojekt. Det her, det bliver den der hygge lørdag, hvor ungerne bare skal være med. Senere tænder vi op i rygeovnen og grillen og sådan ting. Men vi skal jo først have lavet de her, eller gå i gang med det her bænkeprojekt. Jeg skal være helt ærlig. Jeg aner simpelthen ikke, hvordan jeg skal gøre. Jeg spurgte i de andre videoer, eller en anden video, om der er nogen, der havde nogle tegninger. Til hvordan man kunne lave sådan en bænkebordsæt. Og jeg har fået et par tegninger. Men de er simpelthen for tekniske. Det er ikke... Det finder jeg ikke ud af. Det er femkantet og alt muligt andet. Så det går ikke. Så vi tager vores gamle bænkebordsæt derovre. Skiller det ad. Lægger op. Ja, som man kan se, så er de her ikke de bedste, men det er fuldstændig ligegyldigt. De kan bruges, de er tørre. Så når vi er skilt ad, så lægger vi det op på, tegner af og samler. Så nu tænker jeg, nu vil jeg lige prøve at se, om jeg selv kan skilte ad, inden ungerne står op. Hvad er klokken nu? Den er 7:30. Og så kan de jo være med, så tænder vi rygeovnen og det grillen og det senere, så det kan godt blive helt perfekt. Jeg glæder mig helt vildt, men hvordan det bliver, det ved jeg ikke. Og nu vil familien Frederiksen her på YouTube, de vil grine gevaldigt af mig. Fordi jeg grinede lidt af dem, der lige satte helt cykelskur op, og så malte de det bagefter. Så jeg gør det først. Jeg er nødt til at samle, lave det her først, og så male det bagefter. Det bliver med mig langt, fordi jeg aner ikke, jeg ved slet ikke, hvor det er. Vi starter med et ben, og så bygger vi ud fra det. Og så kan jeg jo ikke male det først, fordi jeg skal skære, og jeg skal save, og der skal slibes, og der skal alt muligt andet. Så ja, jeg må desværre sige, jeg gør det også. Jeg bygger det først, og så kan jeg male det bagefter. Undskyld. Nej, nu tænker jeg lige, at jeg går over, og så skiller jeg det der ad. Og så ser vi, om ikke det går. Så kan jeg gå ind og få ungerne op, og så kan de jo hjælpe mig bagefter. Så vi skiller lige det der gamle bord ad, og så håber vi på, at vi kan få det samlet igen. Hold nu. Kæft. Noget gammelt noget. Kender jeg det? Jo større brækjern, jo nemmere. Alle de gamle skruer, alt det der. De er knækket, og det var simpelthen ikke til at få ud. Så fik jeg den ene dreng ud. Så siger jeg, vi skal lige have den her af. Fordi det er den, vi skal bruge. Den lægger vi op på det andet og tegner af og sådan ting. Og det kunne vi. Det var ikke til at skille ad. Det der, det kan jeg love 100%, og jeg vil gerne vide med, at det får jeg aldrig nogensinde samlet igen. Det er 2-3 år gammelt, tror jeg, vi købte det for 375 kroner i Hjem og Fix. Det er ikke en krone værd, men det kan også være lige meget. Nu bygger vi jo et andet. Håber på. Nej, så er ideen at tage den her, og så lægge den op på de andre. Og så får tegnet det af. Og så skærer det ud. Og så har vi jo her, hvordan det skal samles. Og når så bagefter, at vi har skruet det der sammen, så lægger vi jo plankerne på til bordpladen og til sædet. Og så ser vi, hvordan det bliver. Men jeg kan ikke finde ud af, om det her det er dumt. Eller hvad det er. Det er i hvert fald hyggeligt. Nu skal jeg lave morgenmad til børnene, og så prøver vi bagefter at få lagt tingene op på, og få tegnet af, og få det skåret og sådan nogle ting. Og så må jeg jo have tre børn til at sidde og holde benene, mens vi lægger nogle planker på, og få skruet det fast, bare med almindelige skruer i starten. Fordi så kan det lige holde, indtil vi får boret huller og sat brædebolde i, og alle de ting, der skal til. Og der bliver jo, fordi det bliver jo næsten 6 meter langt, så bliver der tre ben hen igennem. Og så kan det godt være, at det her det skal køres en tur på genbrugspladsen bagefter. Spændt på at se, hvad min kone siger. Det skulle have været malet fint som det andet, og så kunne vi have brugt det. Lige nu er der i hvert fald automatisk pølsevinder på. Nå, ind og få lavet morgenmad til børnene, og så i gang. Og så får vi jo så tændt rygeovnen, og det bagefter også. Men i mellemtiden, så er jeg lige tændt op i rygeovnen. Og de små hjalp mig med at hænge med. Jeg havde købt de her i går. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave, hvad vi skulle ryge. Så jeg købte de her makraller ude i
Ui Little. Sådan en hel pose med 1 kilo. Koster 26 kroner. Så er fedt. Det skal jeg da lære. Det skal jeg da simpelthen prøve. Men prøv at se her. Prøv at se, hvor store de er. Det er babymakrel. Jeg ved ikke, om det er rigtig makrel, der bare er blevet taget som små. Der faldt denne selvfølgelig af. Og som sagt, så er den her rygeovn, det var en, vi selv lavede. Ud af en gammel IKEA-seng. Bum. Og nogle plader. Bedstes gamle gryde. Noget rygesmuld. Den her kostede en 50'er. Og vi har røget i den masser af gange. Men jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud inden i den. Prøv at se. Hernede, der er bedstes gamle gryde med grillkål og grillbriketter i. En drøbbak. Noget rygesmuld. Og så hænger der sådan 14 bitte små makraller der. Ungerne synes, det her er fuldstændig fantastisk. Hvor længe de skal have. Ingen anelse. Når de ser færdige ud, og de er varme ind igennem, så bliver de taget, og så skal vi smage dem. Så det er helt, helt genialt. Det er hyggeligt. Det er lørdag. Vejret hammer det godt. Godt vejr, weekend og det hele. Men nu skal vi i gang. Vi skal videre med det der bænkebordsæt. Det er kæmpe. Jeg tror, det er Jyllands største bænkebordsæt. Jeg tegner op og prøver at lave den første, og så kan drengene lave den næste. Fordi de er lidt nemmere ved det med deres arme. Og så hold op, så far han instruerer, og børnene de monterer. Det var den der, vi pillede af det gamle bord. Der pillede flåde, vred i det store koben af. Så har jeg bare lagt de her op. Så jeg lægger den op på, så tegner jeg. Så tegner jeg lige nøjagtigt, hvor vi skal skære, så kunne jeg jo egentlig også tegne. Hvor den skal sidde. Så kan vi tage den der væk. Læg saven. Og så har man jo lige nøjagtigt. Har man lige nøjagtigt det ben. Ja. Jeg ved godt, at det er lidt højt det her. Det her arbejdsbord er en lille smule højt. Men hvad skal jeg gøre? Jeg har jo lige splittet det andet ad. Så fik jeg lagt de her ud. Vendt dem. Og så har jeg fundet ud af, at der er overhovedet ikke nogen, der er lige. De er vind og skæve på alle seks leder, både op og bund og alle kanter. Men det er lige meget. Så har vi ligesom selv set. Så kan man se, at vi selv har lavet det. Nu skal jeg jo lige huske den her. Og det er der, hvor den der midtersprost, den skal sidde. Og så skal der sidde en der, og så... Hvis det her det bliver godt, så tror jeg, at jeg er heldig. Nu prøver vi lige at skære den første. Og igen, tak Peter for lån. Nu får det fandme ikke igen, før jeg er færdig. Ja, det ser jo ikke helt lige, det kan da være lige meget. Jeg har ikke været en græsplæne eller hvad hedder det, terrasse der lige. Så skal den næste også bare af. Den må lige ud over kanten. Her. Jeg tror, jeg er nødt til at skrue den her fast ned i. Nu skal jeg altså se noget smart. Nu skal jeg simpelthen se noget smart, jeg har købt. Jeg har købt det her, hele det her sæt, hele det her bitsæt. Det er også det er selvfølgelig også forskelligt. Nej, jo, det er det. Men jeg har selv købt det den her gang. Jeg spurgte Peter til råds, når jeg har den her arm, der ikke virker så godt, så har de faktisk lavet sådan en her. Sådan en bits til at sætte på, så man kan se, som kan køre. Frem og tilbage. Det vil sige, at jeg kan tage den frem, og så kan jeg sætte skruen på her. Og så holder den selv skruen. Og så skruer man den bare i.
heste. På med skruen. Finder kav. Og så er den der igen. Det er eddermame smart. Hvis man står med postkasse og vatterpas og skruemaskine, og du skal have... Du kan selv skrue skruerne i, uden det hele det vælter rundt. Og så kan jeg lige få skåret den her i også. Jep, men det er noget nyt hver dag. Og den sidder der stadigvæk på. Man skulle tro, at det her det var lavet til mig. Men er det måske også næsten. Man kan købe det her bitset forskel på nettet. Jeg kan ikke huske, hvad hjemmeside det var. Men man går ind og søger bitset, og så skil. Jeg synes simpelthen, det er genialt. Sætter den på der, så sidder den der. Så er den lige rykket ind i kaven, og så er der bare skruen. Altså, så kan jeg sætte min kone skrue af. Nej, det sagde jeg ikke. Så skal der bare laves. Så skal der simpelthen bare laves 6 mere af de her. Jeg tegner op, og så kan drengene skære dem. Men det vil jeg lade dem om, uden at blive filmet. Og så her om en times tid, så kan vi se, hvordan det går med både med dem her og med de kære små moraler. Så fik jeg... det gjorde jeg ikke. Drengene gjorde det. De fik sæde sådan 6 stykker, fordi på det her lange stykke, så skal der nok være et ben i midten også. Det har vi lagt op, og så har vi bare lagt den her ovenpå. Vi skal jo finde ud af, hvor den der midtersprås, den skal sidde. Jeg tegnede det godt nok før, men så får man rykket på det hele. Sådan. Jeg tror, jeg skal være heldig, hvis det her det bliver godt. Så skal vi rykke den her. Uden at rykke for meget på det hele. Den sætter vi sgu herovre. Og hvor bliver saven så af? Sådan. Så her der kan man selv vælge, hvad streg man vil tegne efter. Det vil være lige meget. Fuldstændig. Så slemt er det ikke. Der er ikke noget. Det siger jeg næsten hver gang. Der er ikke noget, der skal være perfekt overhovedet. Slet ikke. Jeg skal bare have det hyggeligt. Og så har jeg valgt sådan en her 2-4, bare for at gøre det endnu mere tungt. Der. Når sommerstokken i lommen, det er ligesom hvor mine briller, så sidder de i panden. Og bare så kan vi sådan nogenlunde... Se, hvor langt har vi det. 42. Det var for lidt. Og så her. Nu. 40. Ah, det bliver sgu ikke anderledes. En halv centimeter her og der. Sådan. Og så lige... Bum, bum. Det kommer ikke til at skal sidde med de her skruer. Der skal brædbolde i. Men for jeg kan holde styr på det, og drengene kan holde styr på det, så gør vi lige sådan her. Bare lige med... Bare lige med, hvad hedder det, almindelige skruer, sådan, så man har hold på det. Der. Det er simpelthen genialt, det her. Når man lige finder ud af, hvor man der. Og der.
Sådan. Så skal der bare en heroppe også. Men nu kan drengene komme ud og lave dem, fordi vi skal have sat brædebolden i. Jeg er ikke sikker på, at de der skruer holder. Jeg skal ikke have nogen til at ryge direkte bum i jorden. Er de her så for lange? Så nu, når vi har sat brædderne på, eller dem, så skærer vi dem bare af i længden. Det er fuldstændig ligegyldigt. Men jeg får lige drengene til at lave sådan to sæt mere med en herop. Og så bliver det altså spændende. Så skal vi have lagt de her på. Men hvornår det bliver, det ved jeg ikke. Håber, det bliver her i dag, ellers så bliver det i morgen. Om lidt, om en times tid skal vi kigge til de små kraller igen. Total hyggedag. Så fik drengene samlet dem. Ligesom den, jeg har lavet. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af. Det ser helt forkert ud. De ser jo alt for lave ud. Jo. Men jeg tror, de er ligesom de andre. Nu kommer det mere spændende. Nu skal vi have lagt de der kæmpe, tunge planker på. Og ja, jeg skal nok huske at vende den rigtigt. Sådan så den der måne, eller hvad den anden hedder, kernen kommer ned af. Men nej. Der var en, der skrev det til mig, og jeg tænkte, det skal man jo nok. Fordi ellers var jeg nok vendt hver anden forkert, og jeg har bare lagt den på. Men nu bliver det gjort rigtigt, håber jeg. Og så er fisken også ved at være færdig. De er lige ved at køle ned. Men drenge og naboer, de kommer lige og hjælper mig med at lægge den første op i hvert fald. De vil ikke filme, så fuldstændig ligegyldigt. Så nu prøver vi at se, om ikke det vil lykkes, og så kan vi jo se på fiskene derovre om lidt. Det var så første planke, som vi lige 3-4 børn til at sidde og holde de der stiver, hvad kalder man det? Ja, benene i midten, og to til at sætte ned, og jeg kunne sætte en skrue i. Nu er det en skruemaskine, man kan gøre det, uden at vælte det hele. Nu lægger vi resten på, og så kan vi lige få skruet det fast. Det bliver eddermame igen. Åh, sindssygt, det bliver stort. Jeg tror, der kan sidde 10 eller 12 på hver side. Det er så genialt. Det bliver helt fantastisk. Nu lægger vi det sidste på. Okay, det står vi sgu da meget godt fra. Det er eddermame blevet godt. Og stabilt. Jeg troede, at det var fuldstændig galt og forkert. Men det er det ikke. Nu skal det slibes, og så skal det males. Familie Frederiksen. Ja, det bliver ikke gjort inden. Og jeg griner ikke, at jeg er med. Familie Frederiksen har også en YouTube-kanal. Den er altså værd at gå ind og se. Jeg er fra Jylland. De er fra Sjælland. Det er modsætningerne. Ej, jeg synes, I skal gå ind og se den. Jeg lægger lige et link til den her nede i beskrivelsen. Det her, det er jeg eddermame stolt af. Og mine store drenge og mine små drenge har været med. Alt, hvad vi har skåret til det her bord, og alt, hvad der er skruet og boret og det hele, det er klaret på et batteri. Og der er stadigvæk strøm på. Vi har ikke skiftet, og vi har ikke lavet op. Det er eddermame rart. Selvom jeg lige havde det ekstra, vi kunne have brugt, den har vi ikke gjort endnu. Nu tror jeg, det er på tide, at vi skal have smagt på de fisk, og så skal far i gang med at lave grillet kylling til ungerne. Så nu prøver vi lige fiskene. Sådan. Kan der komme væk, flue? Så kom de ud af rygeovnen. 14 små makreller. Hvordan de er blevet, de har nok fået lige rigeligt nok i den der rygeovn. Jeg ved det ikke. Men skal vi ikke prøve lige at se, om det overhovedet smager af røget makrel? Fuldstændig. Det bliver ungerne eddermame vilde med. Det smager helt vildt godt. Og hvis ikke man skal ryge noget, der er større end det her, så kan man ryge det i hvad som helst jo. Det her, det bliver de helt vildt glade for. Og jeg skal en tur i Lidl og købe nogle flere. Alle de her små makrander for 26 kroner i Lidl. Det er godt, at jeg har en pose mere. Jeg tror, vi skal ryge nogle flere i morgen. Det smager helt vildt godt. Det er ligesom det røde makrel, man køber i butikkerne. Det er bare ikke lige så fedt, fordi de ikke er så store.
Så tager man heller ikke lige så meget på. Det tror jeg, min diætist fra Rigshospitalet, sjældne sygdomme, vil være rigtig glad for. Hun er verdens bedste og sødeste diætist, men det er ikke altid, man gør, som hun siger. Det her, det er perfekt. Og man skal have fisk en gang om ugen. Det her, det bliver videoen for i dag. Jeg synes, vi er nået langt. Næste video, der skal vi have de der mosaik, eller de der smadrede fliser, som klinker på pizzaovnen og bordet her. Det skal lige slibes og males, sådan så vi kan få det klar til, at vi skal holde helt stegt pattegris for jer, der ser med, og jer, der har hjulpet og skriver kommentarer og sådan ting her sidst på sommeren. Så med en pattegris over, så kan vi passende sidde her, og ved de andre, hvis jeg får dem samlet igen. Jeg tror, at det her bord det her kommer til at stå mig i omkring 200 kr. Med maling og de skruer, jeg har brugt. Kan det staves, så kan det laves, også i genbrug til ingen penge. Jeg glæder mig til at vise min kone, når hun kommer hjem. Og jeg håber rigtig, rigtig meget, at vi ses i næste video til pizzaovn og mere. Bænke bordsæt. Det kan godt være, at det ikke er Danmarks største, som jeg sagde, eller Jyllands største, men det bliver eddermame Danmarks hyggeligste. Jeg håber rigtig meget, at vi ses i næste video. Hej!